right with you. That's all right, mama, any way you want me to. And that's all right, that's right, that's all right, my mama, any way you do. Mama, she don't talk me, mama told me too. Something kind of fooling, ain't nobody good for you. That's all right, that's all right, that's all right, my mama, yeah, yeah, anyway. And that's all right, my mama, anyway, you Jamma, it ain't quite as cold. Devil man can't speak on. Jamma, he don't turn the low. Devil man can't speak on. Op i Tisted i 1866. Siden kom andelsmejeriet i Gjeding, og sådan var der mange forskellige samarbejder mellem bønderne. De her samarbejdsfora, netværk, de gav basis for en fælles omlægning af det danske landbrug. Fra små selvstændige produktionsenheder, hvor man producerede den mad, man selv skulle spise. Det er et projekt, hvor jeg skulle forsøge at registrere, hvad der var af danske produkter. I forhold til andre europæiske lande, synes jeg, at det var meget spændende at se, om der overhovedet var noget som helst, man kunne sige var dansk og var godt. Var vi ikke bare begyndt at spise udenlandsk mad, og havde vi overhovedet noget som helst tilbage, som vi kunne sige var dansk? Det, der var typisk og karakteristisk for den danske landbrugsproduktion, var jo, at det ikke var danske varer. Vi er verdensmester i det her land i at kopiere andre landes varer og sælge dem billigere, end de lande selv producerer dem. Den skal vinde.